Jeg har en klar erindring om en meget stor oplevelse med en Dreyer-film. Faktisk måske nok den største oplevelse med en Dreyer-film, jeg nogensinde har haft. Jeg er 12 år gammel. Jeg sidder på mit værelse nede på Møn, hvor vi er flyttet til. Min far har netop sat en kæmpe stor tv-mast op, og da Møn ligger meget sydligt, så kan vi modtage tv-signaler fra Tyskland, og faktisk også fra Holland nogle gange, og Italien nogle gange. Og den her mast, den kan altså så give os muligheden for at se sådan en 16-17 kanaler på et tidspunkt, hvor man i Danmark kun havde én kanal. Og der kommer jeg en aften ind, jeg får fjernsyn på mit værelse, og en aften så sidder jeg så og zapper rundt, som det hed dengang, dengang skulle man trykke, og pludselig så ser jeg Vredens Dag på tysk tv. Det er meget sent. Jeg er 12 år gammel. Vredens Dag er en ret uhyggelig film og meget, meget bevægende film. Og jeg røg fuldstændig ind i et mærkeligt hypnotiserende rum, mens jeg så den film. Jeg anede ikke, hvad den handlede om. Jeg ved stadig ikke. Jeg ved stadig ikke helt, hvad den handler om. Men nu er den alder, hvor jeg accepterer, at der er en masse ting, jeg ikke ved, hvad det handler om, og stadig er gode. Men jeg kunne ikke slippe den film. Jeg kan ikke huske noget, der følelsesmæssigt har ramt mig på den måde. Jeg kan heller ikke huske, at noget andet i den grad har taget min mødom i forhold til film. Et publikum vil jo kunne bruge Dreyers film til det, Dreyers film er bedst til. Nemlig til at få nogle visuelle oplevelser. Til at få nogle ret vitale skildringer af primært kvinder. Fordi Dreyer beskæftiger sig primært med kvinder, eller faktisk hovedsageligt med kvinder. Man vil jo opdage, hvis man sætter sig ned og giver sig tid til at se en Dreyer-film, så vil man opleve, at det er lige så moderne og vitalt som det, der kommer ud af Hollywood i øjeblikket. Altså måden at fortælle på, måden at se mennesker på, moderniteten i udtrykket, det er sammenlignet med noget af det bedste der nye, der kommer ud. Stilistisk set er han jo altså milevidt foran alle andre på det tidspunkt. Hvis man ser Jeanne d'Arc, så er brugen, eller næsten anale brug af nærbilleder, der er i den film, er sådan et uhyggeligt valg i 1928. Og hvis man ser Vredens Dag, måden at kombinere nærbilleder med lys, skygge osv., så der er det altså noget uset på det tidspunkt. Så han er en stilistisk mester, og det, man kan lære af det, når man ser hans film, det er at vælge én stil, og vælge den kompromisløst. Og lad være med at tage andre sådan delstil-elementer ind. Vær tro mod dit valg. Det er svært. Det er et svært valg at tage hver gang, fordi der er så mange muligheder. Og for de fleste filminstruktører er det sjældent, det lykkedes at tage de valg, som Dreyer var god til at tage. Og det kan man lære ham. Han udtrykte jo selv, at hans eneste passion i livet var film. Jeg husker, at jeg så et interview med ham, hvor han sad med sin kone og en af sine døtre også i en sofa og sagde ordene, min eneste passion i livet af film. Det vil sige, at det er en mand, der sidder midt i sin familie og fortæller, at hans eneste passion er noget andet end dem. Det er kompromisløst.